Forestil dig at få produceret content fra autopilot, som faktisk altid performer godt. Og det bedste ved det hele er, at du skal ikke røre en finger. Er du webshop-ejer, og er du klar over, at der ligger et kæmpe uforløst potentiale lige foran dine fødder? Du ved 100% at content det er fundamentalt i en sund webshop. Du er nødt til at vide, hvilket content der performer rigtig godt, og du er nødt til at vide, hvilket content du skal lave i forhold til, hvor din enkelte kunde er i deres kunderejse. Siden 2020 har vi arbejdet med plus 100 webshops, og en af de største learnings, vi har taget med derfra, er de psykologiske triggers bagved ens content. Vi implementerede vores content-strategi på tværs af vores kunder i DK og EU, og de har kun vækstet eksponentielt siden, trods en recession. Og det bedste ved det hele er, det er at vores kunder, jamen de har næsten ikke skulle røre en finger. Vi tager os nemlig af alt. Vi optager, vi redigerer, vi håndterer annoncerne, og så skalerer vi. Vi har alt fra in-house uddannede content creators, vi har editors, og vi har også scriptwriters. Så det eneste, du skal gøre, det er at læne dig tilbage, og så skal du egentlig bare nyde, at salgene de tikker ind. Så hvis du kan genkende og relatere til de her problemer og udfordringer, jamen så har algoritmen skal nok fange dig. Og algoritmen, den beder dig om at skrive dig op i kontaktformularen, og så giver vi dig et kald. Vi ses.